Hej folkens, og velkommen til. I dag i Brinas Paradis skal vi indrette mit soveværelse. Så hæng på og følg med, hvis du godt kunne tænke dig at få lidt tips til, hvordan man indretter et sådan værelse, eller Brina. Så jeg håber, I kan lide, hvad I ser, og hvis I kan, så husk at like videoen. Okay gutter, vi skal have indrettet mit soveværelse. Og jeg ved ikke, om I kan huske det, men i første episode af Indretter-serien her, der viste jeg huset frem. Så hvis I kan huske det, så det her, det er stueetagen. Vi kan lige se, det her, det er min hoveddør, min lille, lille balkon. Så kan man stå herude. Ej, hvor er livet dejligt, ikke sandt? Jo, kære nabo, det er skønt. Så lad os lige komme i gang her, fordi jeg skal have mit soveværelse herinde. Som altid, så har jeg fyldt min inventory med en masse forskellige ting. Og jeg tænker, at vi bare skal komme i gang. Jeg skal finde ud af, hvor jeg vil placere min seng. Det er som om, at i et soveværelse, der handler det hele om sengeplaceringen. Så mit største problem lige nu, det er, at jeg kunne godt tænke mig at sætte den her i midten. Men jeg gider ikke have nøjes med en enkelt seng, for det ligner lort. Så kunne man sætte den her. Men du ved, altså, hvis jeg sætter den i midten her, det bliver lige her. Eller sådan en retning. Og så kommer det bare ikke til at passe, fordi så står jeg sådan underligt op i vinduet. Så jeg tænker, at det vi gør, det er, at vi prøver at placere os i forhold til vinduerne. Så fucker vi, så siger vi fuck alt det her med hvad er midten i rummet og så videre. Og så placerer vi os i forhold til vinduerne, sådan at vi kommer i midten der. Det ser sgu egentlig ikke helt dumt ud. Lad os se, hvordan når man kommer ind. Ja, det er fint. Det kan godt fungere, det der. Det kan faktisk godt fungere. Hvis jeg lige lidt mere lys, så jeg synes, der er en anelse mørkt derinde. Det er selvfølgelig meget godt i et soveværelse, kan man sige. Der kan man rent faktisk få sovet. Jeg skal have mig en seng. Nej, ikke en seng. Hold nu kæft. Jeg skal have mig et skab til mit tøj. Så det, jeg tænker, det er at prøve at lave et skab lidt ligesom det, vi lavede på Maries værelse. Og måske lade det blive sådan et gentagende tema, som kan køre her i huset. Og der vil jeg gerne have den helt op ad væggen, faktisk. Så undgår vi for meget spildplads. Så hvis vi nu sætter det her skab her, så kan det faktisk godt fungere. I må lige undskylde, hvis mit keyboard larmer mere, end det plejer. Det er, fordi jeg er begyndt at bruge det der Coolmaster keyboard. Mit Corsair keyboard stod af efter lang tids hårdt arbejde. Det begyndte sådan at lave dobbelttaster. Når jeg skrev og sådan, så hvis jeg nu skrev U for eksempel, så i stedet for det, så skrev den U 3 uger eller 2 uger eller whatever. Og det var bare mega mærkeligt. Så jeg har pensioneret det keyboard. Men lad os lige sove en gang, sådan at vi lige kan nyde den skønne udsigt udenfor, uden at det skal være sådan helt nat og trist. Vi skal have lavet nogle ting herinde. Jeg kunne måske godt tænke mig at have et sådan et lille hyggeområde herover, eventuelt, fordi jeg tænker, at værelset her er så stort, og det er en ting, som jeg kan huske fra da jeg var barn, der irriterede det mig helt vildt, at de voksne skulle altid have det største værelse til deres soveværelse, men de var sådan omtrent de mennesker, der brugte mindst tid på deres værelse. Så lad os lave sådan, at vi rent faktisk kan bruge noget tid på det her værelse, sådan at der egentlig faktisk er en grund til, at vi har et stort rum. Så det jeg gør nu, det er, at jeg lige prøver at lave mig en jeg tænker at lave en lille sofa her over hjørnet. Sådan en lille nu er ungerne kommet i seng, og farmanden, han er træt, men han er måske ikke helt træt nok til at gå i seng. Hvor du hvad, vi skal bruge noget mere uld, fordi jeg vil gerne have den der, faktisk. Så jeg skal over og hente mig noget uld over i mit uldimperium. I må lige hænge på i 2 sekunder, gutter, så er jeg tilbage lige straks. Godt. Så har jeg fået hentet mig noget mere uld, og det skal vi selvfølgelig lige ind og placere her. Jeg kunne godt tænke mig, at sofaen går sådan der. Og så tager vi de her kort slaps. Fordi nu kan man jo desværre ikke lave slaps af uld. Jeg ville ønske, man kunne, men det kan man ikke. Og nu hvor jeg ser den sådan her, så vil jeg faktisk gerne have, at den går ud der. Eller hvad? Måske behøver vi faktisk lidt. Jeg kan egentlig meget godt lide det der. Lad os beholde det der. Det kan jeg faktisk godt lide. Og så må man sådan ligge og chill her. Ligger fede den på sofaen. Ja. Jeg slapper bare lige af på sofaen. Eller er det fjollet at have en sofa i sit soveværelse? Det er det måske lidt. Lad os lige sige fuck det. Vi finder på noget andet. Det er lidt mærkeligt at have en sofa i sit soveværelse. Det er det. Men det vi kunne have, det var, at vi kunne have en stor, behagelig stol, som man kan sidde og læse i. Eventuelt, for jeg kan godt lide at læse. Jeg har bare ikke skide meget tid til det for tiden. Jeg vil rigtig gerne bruge mere tid på at få læst nogle bøger.
Men jeg får bare ikke læst skide meget. Så ligger vi et lille, et lille bord der, og så sætter vi sgu en, vi sætter sgu en stol mere op, tror jeg. Nej, det gider vi ikke. Det vil vi ikke. Eller så kunne vi gøre det, at vi i stedet for at placere det hele sådan der, så vender vi det lige en omgang. Hvorfor er det, jeg bruger den der? Gør det ikke hurtigt? Det gør ikke hurtigt med den her øl. Nej, whatever. Det vi gør nu, det er, at vi sætter op sådan, at hvis jeg har lyst til at sidde i den ene stol den ene dag, så kan jeg gøre det. Hvis jeg har lyst til at sidde i den anden stol den anden dag, så gør jeg det. Og så sætter vi nogle bøger op. Har jeg ikke nogle bogreoler? Jeg synes, det jeg havde en masse bogreoler, da jeg gik i gang herovre. Og jo, masser. Så det vi gør her, det er, at vi lige har på den der, og så smækker vi nogle bøger ud her. Bum. Og så tager vi de her wooden trapdoors, sætter på siden af bogreolen. Sådan at vi ligesom får dækket de bøger derinde til. Det er ikke optimalt, men det er bedre end ingenting. Jeg synes, det er fint nok. Godt, så nu har vi et lille læseområde. Så synes jeg, så skal vi selvfølgelig også have en slags lidt guldtæppe på derovre, så man kan måske blive. Nej, ved du hvad, jeg vil ved at sige, at man måske skulle have et lille bord på, men ved du hvad, man stiller kaffekoppen fra sig der, eller colaen, eller teen, eller den varme mælk med honning, stiller man bare der, det er fint. Så vi ligger lige lidt, lidt dejligt varmt, langhåret guldtæppe ud her. Og så kan man rigtig sidde og hygge sig. Det er dejligt til tæerne. Men herovre ved sengen, skulle vi måske lade det gå rundt om sengen? Eller vil jeg faktisk hellere... jeg tror faktisk hellere, jeg vil have... i stedet for det her gulvtæppe. Ja, I må altså undskylde, jeg har ikke planlagt de ting, jeg skal lave herinde. Så I får det lidt sådan on the fly. Men jeg ved ikke, jeg tror måske også, det er meget hyggeligt at følge med i processen. Sådan tankeprocessen, der går bag det, der bliver indrettet. Kunne man lægge det her på her? Bare for at give det sådan en... Nej, det ser ud af lort. Jeg tænkte sådan, at måske man kunne lægge det ovenpå, bare for at give det sådan lidt et moderne look. Men det fungerede sgu ikke helt efter hensigten. Vi skal have sådan nogle natteborde. Der bruger vi altså bare kister, for det er meget rart. Så kan man nemlig lige komme hen, og så kan man lige smide sine værktøjer, inden man hopper i seng. Herover vil jeg gerne have sådan en kommode ting med skuffer. Og den vil jeg prøve at lave... Aldrig prøvet at lave det på den her måde før, så I må lige bære over med mig, gutter, hvis det bliver noget lort. Jeg håber ikke, det bliver noget lort, men jeg kunne godt forestille mig, at det faktisk går hen og bliver helt, helt fornuftigt, det her. Så hvis vi lige laver sådan en bunke pinde her, og så tager vi de her og smider ind der, så har vi nemlig, item frames, og så gør vi det, at vi går her ind nu, og vi har 7 item frames, så hvis vi nu laver kommoden her, 6. Så kan vi gøre det nu, at vi sætter item frames på. Og det ligner lort indtil videre. Rolig nu. Bare vent og se. Fordi så gør vi nemlig det, at vi sætter de her ind. Sådan der. Og så roterer vi dem rundt, indtil vi har... Så bliver det så håndtag, kan I se det? Så hiver man den ud, ikke? Sådan en skuffe af en art. Så vender vi håndtagene. Sådan der. Så det er sådan, jeg tror godt, det kan fungere faktisk. Altså, blokken er måske ikke den bedste til det her. Der kunne det måske være bedre, hvis vi brugte de der stone slabs, for eksempel. Problemet er, at vi bare ikke brugt stone slabs til noget som helst andet herinde, så jeg tror måske, at det vil komme til at se lidt funky ud i forhold til resten af indretningen herinde. Jeg vil gerne have nogle billeder på væggen. Måske et perfekt. Et dødninghoved hen over sengen. Hvem har ikke ønsket sig det? Det ved jeg, at vi alle sammen, vi kunne tænke os. Og så det der, det ser bare ikke... Nej, jeg skal ikke have noget billede der. Det ser ikke... Altså, jeg vil gerne have et eller andet her, men det ser ikke pænt ud med billedet. Det vi kunne gøre, det var, at vi kunne skaffe os nogle blade. Hvor du, lad mig lige gå back en gang her over til mit lager. Fordi nu skal I se her. Så henter vi nemlig lige noget. Går vi lige her ind en gang. Jeg har farmet i vildskab herinde. Så vi snupper lige nogle blade, og så snupper vi os lige... Nej, vent, jo. Ej, jeg fik lige en idé, der måske kunne virke, gutter. Hvis det her, det virker, så er det fedt. Jeg ved fandme aldrig rigtigt, hvad jeg laver. Det skal vi jo lige huske på. Vi går back igen, og så er vi tilbage. Og så laver vi sådan en her. Nu bliver det spændende, om jeg kan få det her til at virke.
Hvis jeg sætter den her der. Sætter den der der. Nej, den skal ikke være der. Okay, den kan ikke være der, fordi den må ikke være op af noget. Det er jo rigtigt satans. Kunne vi sætte den her foran vinduet, måske? Ja, det er irriterende, at glasset går i et der. Men jeg håber, I forstår, hvad intentionen er der. Det fungerer egentlig ok. Måske vi kan sætte den her ud. Vi skal bare sætte den sådan et eller andet sted, hvor den ikke sådan rører ved noget. Det er ligesom sådan en slags en stueplante. Jeg skal meget godt lide den der. Den kan jeg godt lide. Vi skal lige have to på. Ja, det kan jeg bedre lide. Jeg tror ikke, den står det rigtige sted. Måske det er faktisk mere en udendørs planteting, det der. Det tror jeg faktisk, det er. Nå, vi får prøvet nogle ting. Måske er rummet faktisk færdigt. Jeg kunne måske godt bare tænke mig at have nogle, nogle små planter stående derinde. Så hvis vi nu lige laver et par slabs her. Og sætter ud. Faktisk, ved du hvad? Fuck de her natteborde. Vi laver sådan nogle, vi laver sådan en der i stedet for. Og så sætter vi. Fordi det giver bare lige lidt liv, at der kommer nogle potteplanter ind. Fordi så får vi får brudt lidt med alt det der, at tingene er så firkantede oppe i væggen. Så her, det giver lidt liv, at der kommer sådan nogen ind. Og så kunne vi faktisk godt sætte en sidste potteplant herover ved vinduet. Og så tror jeg faktisk, det er det. Hvad siger I til det, folkens? Er det ikke meget godt? Jeg kan sgu meget godt lide. Jeg kan godt tænke mig et eller andet her på gulvet. En eller anden form for gulvtæppe. Bare ligesom sådan for. Bare lige for at give den det sidste der. Sådan der. Så har vi lige et gulvtæppe. Jeg kunne jo lave et isbjørneskin. Så jeg kan ligge og boldre mig på det. Jeg har faktisk fået en idé til noget indretning til næste video eller næste video igen. Og det er at lave en. En kamin et sted, og dertil hørende skorsten. Fordi hvis vi har en kamin, så skal vi selvfølgelig også have en skorsten. Lad mig lige. Vi finder ud af i den video, hvor vi skal have den henne. Indtil da, folkens, så må I have det rigtig dejligt, og tusind tak, fordi I så med. Lad os lige kigge på det en sidste gang. Vi har vores kommode herovre, vi har en lille potteplante, vi har et par byer, vi har et par stole, man kan sidde og læse i. Og vi har vores dobbeltseng, vi har vores tøjskab her. Og vi har et lækkert gulvtæppe. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så må I meget gerne stikke en like. Hvis I ikke kunne lide videoen, så stikke en dislike. Uanset hvad, så håber jeg i hvert fald, at I hyggede jer i at se med her. Mit navn er Brian. Tak for jeres tid. Brian from Denmark signing off. Peace.